Heller ikke i morgen, Magnus. Jeg kommer hverken i skole i morgen eller på fredag. Hvorfor? Hvorfor ikke i morgen? Fordi jeg har fået fri. Nej, du har selvfølgelig ikke fået fri i morgen. Jo, jeg har. Der er ikke skid. Der er ikke noget Hold unormalt. kæft, hvor er du så klam, du. Du er så klam. Fedt tid. Seriøst. Du er så klam. Så er du bare for fri, din fakke. Ja. Og når hun siger, at du spiller for meget, skal du da sige, ja, jeg først lige sende dig i skole. Nej, jeg skal spille. Ej, kæft, mand. Hold. Du er så klam, du er. Altså, Andreas, du spiller for meget. Vil du blive hjemme i morgen? Men jeg bliver hjemme og spille computer. Hold okay. Ej. Det giver jo alt sammen mening, det kan man jo gøre. Ja, da. Det er klart, jo. Jeg tror lige, jeg ringer til din mor og spørger, hvad der sker. Det er godt bare. Hvad fanden sker der med dig, Kælling? Altså. Hvem er du? Jeg tror lige, jeg skriver til din mor nu. Skriver du ud, mor, du kan ikke tage den her. Når der er sådan en psykopat, der ringer til dig, så skal du ikke tage den. Eller hun ved selvfølgelig ikke, det er en psykopat, der ringer, men finder hun nok ud af, når der er røret. Hvad fanden sker der for dig, Kælling? Hvor var der? Andreas. Hvad er du til min mor, Magnus? Hold kæft, det er en idiot. Så har jeg skrevet. Hvad har du skrevet? Ikke det samme som dig. Hvorfor Andreas var fri? Ej, det har du ikke skrevet, Magnus. Hold nu. Jo, han har kraft. Det er en fucking hippie. Han er så klam. Han er så klam. Det er sgu da snyd, der får fri. Skriv nu, for helvede. Nej. Hold kæft, Magnus. Og Andreas. Det tager sin tid, da. Ej. Jeg skal bruge noget at drikke, men jeg har fået hikke. Pis. Men jo lige Hold vejret, 2 Thomas. minutter. Nej, jeg tror bare, hold vejret, indtil du falder om. Magnus. Jo. Hold vejret, indtil du falder op. Det er flot. Hold kæft. Godt. Lige sagt, Skål, hvorfor morgen, Thors, ikke må hjælper. forstyrre sådan her, og bare ligge. Nå, jamen, jeg går lige og tage noget drik. Har du set beskeden? Det ved jeg sgu da ikke. Hun er ikke hjemme for helvede. Nej, er hun ikke? Nej. Seriøst, har du fået fri? Jeg sgu da. Seriøst, hvorfor har du fået fri? Hvad har du sagt til hende? Ej, der gør jeg vel have fri. Nej, det har du bare skrevet. Jeg har sagt, det er så fucking snyd, det her. Det er så snyd. Lort på. Skal jeg bare Hvad se siger i morgen? Hvad siger Jeg du skal for bare se i morgen med røvklip. Ja. Så For det bliver helvede. så Ja, fordi fucking man ikke røvs. passer, så sætter man sig lige ej. Så er hikken tilbage.